Okay, hej alle sammen, velkommen til denne her video. Jeg skal ud til Kojak i dag, så jeg tænkte bare, at jeg ville lave en lille vlog. Så jeg spiser morgenmad, og vi bare sidder sådan i bilen. Ja. Kører vi egentlig bare derude, så nu sådan, men jeg er bare tilbage, når vi sådan er derude. Ja. Jeg går egentlig bare her på vej ned for at hente min mors pani, den hun skal på. Så jeg går bare her, og jeg tror, hun står dernede. Men ja, nu må vi se. Nu går jeg bare i gang med at stille ham, så jeg vender egentlig bare tilbage, når jeg sådan har lagt sadler og hovedtøj på, og vi sådan begynder at sætte os op på ham. Så sådan, ja. Jeg er bare i gang med at sætte ham op, så sådan, jeg vender tilbage, når han er sadlet op. Jeg er egentlig bare op på ham nu her, som I kan se. Så jeg vender bare tilbage, når vi sådan begynder at trave sådan cirka i skoven. Så sådan, ja. I skoven. Yes. Og jeg har sådan en GoPro på, så sådan, det er jo rigtig dejligt. Og grunden til at jeg ser godt derude, det er fordi, sådan, jeg kan noget make op på. Men det er bedre end ingenting. Som er pony. Man er ordentligt godt med ham. Og han er sødt. Så jeg vender bare tilbage, når vi begynder sådan at trave. Ja. Film, da vi travede. Jeg glemte bare at filme til min vlog, da vi travede. Ja, ikke så godt. Men ja. Ja. Der er bare en kort trav til vloggen. Kom. Vi skal den anden vej. Oh my god, jeg skal finde ud af det her. Kort trav. Vi tager en lille trav til vloggen her. Så jeg vender bare tilbage, når vi kommer på her igen. Jeg håber, I vil like, subscribe og abonnere på mig. På min kanal, det lyder dejligt.